Nu kører jeg på 120 fps, det Jeg har okay. lige fundet et par leather boots og en fisk. Og vi er inde på en faction server, fordi at vi er retardbros.dk. Og vi synes, vi skal have, at vi skulle lave en faction let's play, fordi vi gider ikke det der en Minecraft dort. Vi står og fisker lidt, fordi vi har købt en fiskestang. Helt gratis næsten. Helt gratis, kun en krone. Eller en penge, og vi vil ikke sige penge, fordi det er en faction, og vi vil ikke have, at I kommer og rape os. Jeg kan ikke fange noget! Puh! Du kan bare holde øje med fiskestangen. Men det gør jeg også. Jeg står stener på den. Hvad fanden, der står en eller anden boner i mit fjæs? Har de fede faggot hoved. Jeg fandt det der enchanted træsvær. Ham der, han prøvede at stjæle min fisk. Han prøvede at tage den. Mit enchanted svær, der hedder sharpness 2 og knockback 2. Hvorfor kommer der ikke en ordentlig? Kom nu. Kom nu. Du skal ikke synge igen. Kom nu, fisk for helvede. Vil du have to fisk? Nå. Ja, jeg fangede en skovl. Lol, jeg har lige fanget to på skovl. Lad nu være, jeg kan ikke komme ud, din fede. Karl, jeg har lige fanget to sko i træk. Vil du have et par sko? Ja, jeg vil gerne. En person ad gangen. Nu går jeg herind. Så, nu kan han ikke komme ind. Woohoo, like a boss. Og vi spiller med Tactical Pack. Det gør jeg ikke. Det mit virker ikke. Sig lige navn. Jeg kan ikke finde ud af det. Tak. Kom nu, hvorfor tager det 25 år for de fucking peniskere? Kom, du vil ikke være derinde mere. Nej, nej, vi går ud lige nær, lige nær, lige har fisket den her fisk. Og jeg gider ikke mere. Kom så. Kom så, bro. Hvor er du henne? Hvad er det? Jeg står lige og fisker lidt. Kom med den, bro. Jeg har fået sådan. Se, jeg har en bluse. Den har vi fanget. Se, jeg har fået en pæn bluse på. Jeg stjæler ham deres fisk. Jeg tager den. Jeg tager din fisk. Kom her, jeg tager den. Kom her, jeg tager den. Jeg tager den. Jeg tager din fisk. Jeg fik din fisk. Møh. Dumme svin. Jeg jumper ind, og så stjæler jeg hans fisk. Bim, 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 jeg vil have din fisk. Åh, tak. Åh, han der en fisk lige svær op, og det stjal jeg lige fra ham. Jeg ved godt, det her det er ondt, men sådan er vilkårene, når man fisker i det her bassin. Mæh! Mæh, take it. Mæh. Ah, oh, oh. Nu skriver han sikkert, at jeg er noob. Taber nok. Okay. Nej, nu gider jeg ikke. Hvorfor har du joinet min faction? Hvad hedder den? Du skal have penis power. Du skal invite mig. Det har jeg også lige gjort. Hvordan joiner man? F join penis power. Hvordan? Nå, jeg har slået chatten fra. Det er rigtigt. Det skal jeg lige ind og slå til igen. Multiplayer settings. Der. Man kan bare kun sælge ting her. Join penis power. Er det et ord? Ja. Nå, man invite mig lige igen. Uah! Du skal have den op. Det, jeg fik den også. Og jeg har sko på. Jeg har invited. Det du har, jeg har chat fra. Nej, nu har jeg siddet den på. Join penis power. Sådan. Men den. Du er ikke joinet. Nej, men jeg ved ikke. Join penis power. Det hedder til gengæld F-join. Nå. F-join. Penis power. Sådan. Så er jeg med. Når du medlem af penis power. Så kører vi.
Okay, jeg skal ikke... Skal vi ikke lige have købt et andet? Vi skal ikke kopiere alt for mange. Åh, oh, main shop. Spa. Så kører vi. Ja, jeg har ikke råd til en eneste ting. Hvad står der? Hvor er du henne, Carl? Hey, man kan spawne, men der kan man kan købe æg, så man kan spawne dyr. Fuck de dyr. Det gider vi. Det har vi slet ikke råd til. De koster 10.000. Nå, vi må... Hvad siger mit dejlige svær? Kom her. Det er nok bag og shop. Portaler! Der er nogle portaler. Kom, vi går hen til dem. Portal til Creative. Yeah. Portal til Nether Danger. Portal til Survival. Og... Portal til Faction. Vi kører Faction. Kom så. Vi kører Faction til dig. Ups. Nej, nu har vi ikke vores items. Nej! Nej! Nå, så kører vi. Vent lidt, Carl. Men de sagde, man skulle bruge en skovl for at claim sit område. Vi har jo ikke nogen skovl, din... Penis! Vil du være min nabo? Owner, jeg kan ikke donere for VIP. Nå, det var synd for dig. Jeg skal lige have noget tid. Så tjør vi. Nej, nu... Nej, nu skal vi nok lade være med at kopiere alle. Sorry. Hey, der er træ! Træ! Så er der sgu noget træ, så må vi fandme ud og hente. Let's do this, mother... Du skal ikke sige fuckro, det er efterligne Gex. Det skulle ikke efterligne Gex. Jo! Det sagde jeg før Gexen overhovedet lavede videoer. Jeg sagde det før, at du overhovedet blev født. Nå. Jeg er så også 2 år ældre end dig, så... Ja, ja. Det skulle godt passe. Ja, ja, det er det... Nej, da girl! Jeg har med min boner! Jeg skal da ikke ham! Jeg træder dig med min penis! Ej, jeg fik ham! Jeg er meget taknemmelig for din dejlige hjælp. No, you can fight with other players. Yeah. Nå, men så kører vi. Vi tager noget træ. Kom så. Boner town. Det er okay. Det er boner town. Chip accept. Let's do this. Oh yeah. Lol, for mig der står dit navn som rødt. Flytter. Jeg skal have noget træ. Jeg har fået en sapling. Nice. Jeg har ikke den skide forstand på Faction, så hvis jeg har nogle spørgsmål, så vil det være ham, der svarer. Hvad? Hvis de har nogle spørgsmål om Faction. Bare rolig, Carl. Jeg er rent pænt fortabt lige nu. Nej. Jeg er født fortabt. Du er født fortabt. Nå, vi skal have noget træ. Okay, jeg laver nogen. Hvad skal vi bygge vores hus af? Eller vi skal bo under jorden, men hvad skal vi bruge materialer? Træ. Ja, ja, det er... Vi skal nok også have en træfarm. Ja, ja, det er det vigtigt. Det vil faktisk være vigtigt hvis, i Faction. Ja, ja, men vi skal sørge for at have et sted, hvor der ikke er, hvor der ikke er alle mulige fuckers, der nakker ind. Ja, jeg TP'er bare til dig, når du er klar. Ja, ja, men jeg graver lige ned under jorden for at finde noget sten. Og det er dejligt at køre på 30 fps, når man optager. Faktisk har jeg sat den til at køre på 30, men det synes dumt bare, at ikke den skal... Den skal åbenbart køre på 60. Men det er sige, men det er også fint nok. Jeg har en sapling. Oh yeah, sned i dybet, hvor der bor også kæmpe store diller og alt muligt. Jeg tror også, jeg har noget jungletræ med, som vi kan tage som guld. Ja, ja. Jungletræ, det er faktisk ret pænt. Det er faktisk pyramid i craft. Ja. Fint. Det er normalt. Ja, jeg hader det. Det er utroligt så meget. Jeg tror altså, de har gjort... Du kan få banan. Fuck, han er ulækker, ham ejeren der. Du kan få banan. Hvor er du godt nok... Du kan nok en ulækker ejer. Puha, der er faktisk små børn, der sidder simpelthen. Okay. Ja, der er efter lige nu ret meget gæks. Nej. Det har jeg ikke hørt ham sige. Det har han sagt. Nå, men det er ikke mere. LOL, jeg har minet sådan 45 blokke, og jeg har lige fået en mining skill. Nå, men jeg gravede bare ind til den her pickaxe er gået i stykker. Så maner vi.
tomaterne skulle... Har du en crafting, Benji? Hold nu kæft. Det er med, vi bliver for jeg, det. Jeg har altså lige spurgt dig med spørgsmål. Jeg har. Bare roligt. Jeg har også 50 sten, som jeg lige har været nede. Okay, kan du ikke det er mine blok, to bloks ud til siden? Men det er ikke her, vi skal bo. Det var bare lige en lille mine, sådan, så vi kan få noget sten og lave ting af. Okay, har du lavet en trappe? Nej, det skal bare være en lille mine, jeg bare lige laver. Vi skrider igen her om lidt. Så skal vi længere væk. Jeg laver lige nogle ting til os. Jeg vil bare tippe af til dig, men... Jamen, jeg laver lige nogle ting til dig. Så burde du bare måske have bare gravet direkte ned af. Men jeg laver lige nogle ting til os. Okay. To pickaxes, to skåne. Bum, bum, bum. Nå, så kommer jeg til at lave en hoe i stedet. Nå, den skal vi også bruge. Nå, en skål. Og en pickaxe. To protect vores island. Vi skal eller vores penis! Okay, den skal også protectes, det er meget vigtigt. Og hvis I ikke ved, hvem vi er, men bare støtte på sådan rimelig random og slet ikke kender til vores egen kanaler, så er vi. Penis. Præsenterer dig. Han er penis, og jeg er noget, og jeg er John. Okay, der er... vores kanaler ligger i subboxen. Jeg har 17 subscribers, så han er snart 40, men jeg har også startet lang tid efter ham. Er du langt væk, eller hvad er du? Jeg er stadig i den der skov, men er du oppe på fladen? Ja, men jeg er bare lige... Jeg er til PA lige hen til dig. Hvad skal man skrive? Til PA? Næste fægt i 12. Nå ja. Men gør det. Jeg tror bare, vi stopper episoden nu. Og så optager vi en til lige med det samme. Fra min vinkel? Nej. Vi optager bare det fra min vinkel igen. Det går vel lettere, hvis det bare er en, der optager meget, fordi jeg er hurtigere til at lægge det uden dig. Jeg har så også en fucking klam computer. Ja. Eller... Og det er også bedre kvalitet for mig, fordi du optager quality half size. Men når du får din nye computer, så kommer der videoer for dig. Eller bedre kvalitet i hvert fald. Nej, jeg filmer faktisk på full size. Gør du? Har du skiftet over til det? Ja. Hvor er du henne? Jeg er her. Nå, man siger farvel til... Dig, hvis ikke jeg lide det. Farvel.